Altså den smukkeste måde at blive plukket på, det her. Du gør det fandme ikke, det gør du Nej. ikke. Det trak dig lidt. Vent du lige på mig. Nej, jeg dør. Hej. Bare skrald dig ned herfra. Ja, det er sjovt. Han løber dernede, dernede. Hvor? Skal vi rykke? Det skal vi. Jamen, hvorhen? Fuck! Bag træet! I have a håndgranater. Jeg kaster den. Ja, kast over. Han døde en gang. Han er ude. Nice. Ind tilbage. Løb ned midten ned. Hernede. Hvor er han? Få noget liv, Kirsti! Få noget liv! Det når jeg ikke. Døde. Ja tak, der fik jeg på dig. Smukt! Vi klarede let's det igen, man. Anden gang. Let's get it, boys. Ha? Er vi døde? Vi vandt. Men jeg vandt vel ikke, gjorde jeg? Jo. For helvede, man. Er du på at skrive mig ned? Tror du ikke, Matty, han skal køre lidt på mig der? Nej. Hvad er I ude eller radiobil eller? Hvor skal vi køre ind? Op til venstre der. Der var men det den er vej. Vi prøver at køre ind ned. Der var sgu den sted. Shit. Der, jeg skynder mig lige. Prøv lige at holde mig i live. Hey. Skot, det der just. Fede svin. Kan du ikke sidde foran eller sådan? Kan du bare hoppe op? Hallo! Hvad fanden laver du? Hvis de forældre, de tog! Jeg dør nu! Gutter. Det så virkelig ud, som om jeg... Hun stadig ikke svaret, skat. Hey, mand. Hun har ses, mand. Vi vil sgu have den med. Hey. Er hun stadig ikke svaret? De kommer også op på det her tag her, Matti. Det er 100. Han hoppede ned. Kommer. Der er flere derude, luk døren. Okay, boss. Oh ja! Oh ja, slap dig af, man. Fucking cunts. Jeg tør godt, for så De løber dernede. Hvor? Ind mellem træerne. Ned til højre, ned til højre. Jeg kan se dem. Fuck, au, au, du skyder mig. Jeg slår ikke af. Åh, granat! Det er granat, vi kaster med så her. Jeg fik en, En mere. Han er der, han løber. Jeg tager ham. Yes! Let's fucking get it, boys! Sådan, man! Let's get it, boys! Look! Oh my god! Vi gjorde det! Vi fucking gjorde det! Yes, man! Oh my god, vi gjorde det, Key. Oh my god, man. Ja. Yeah. Skrald. Det var skrald. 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 Kom og kreds dem små. Skrald. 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 Fuck, der er en af hovedet. Ej, det her, det er fandme for ulækkert. Jamen, jeg låner altid i potten imens.
Du skal vaske hænder og bagefter bløfte. Åh ja. Det var 20 gange. Hvad er det for en vandlyd, du laver? Du larmer også med dit lorte tv. Jeg kan brække og starte din skærm af.